Hej, velkommen til Ørgaard Gymnasium. Her på stedet har vi et super godt fællesskab, og vi prioriterer det faglige rigtig højt. Vi hedder Paulina Villas, og vi er introverte her på stedet. Men kom med ind først, så vi viser vores gymnasium. Hej, jeg hedder Pia, jeg er skolens rektor. Hej, jeg hedder Christoffer, og jeg er elevrådssekretær. Hej, jeg hedder Stella, og jeg er elevrådsformand. Hej, jeg hedder Tom, og jeg er uddannelseschef. Ørgaard bygger på værdierne faglighed, fællesskab og dannelse. Men det vigtigste for os er faktisk, at I lever, I trives og har det godt. Derfor så går vi også rundt i klasserne for at prøve at lære jer nærmere at kende, for at se, om den trivsel er til stede. Det samme gælder også for vores fagligt kompetente lærere, der faktisk også hurtigt prøver at lære jer at kende, for at finde ud af, om I skal understøttes yderligere, eller I skal ikke stå udfordringen. Hvor kommer eleverne fra? Jamen, eleverne her på Ørgaard, de kommer forskellige steder fra. Nogle kommer her fra lokalområdet, nogle kommer ind fra København, og nogle kommer længere op nordfra. Så fælles er, at der er nogen, der bor tæt på, og nogen, der bor lidt længere væk. Fordelingen mellem drenge og piger her på stedet, den er anderledes end andre steder. Vi er så privilegerede, at vi faktisk har lige mange piger og drenge. Og det er en kæmpe fordel i hverdagen, men det er jo unægteligt også lidt sjovere til fester og caféer. På det almene gymnasie er fordelingen ellers 2/3 piger. Sådan er det som sagt ikke her. Og jeg tror, det skyldes, at vi har en stærk idrætsprofil og en stærk samfundsfaglig profil. Og det trækker mange drenge til. Skal det være en bestemt type for at gå her? Nej, man skal ikke være en bestemt type for at gå her på Ørgaard. Vi har mange forskellige typer. Vi har de fagligt stærke, så har vi de lidt nørdede, så har vi de sjove, vi har de festlige. Vi har Team Danmark og elite-idrætselever, og så har vi også de elever, der har været et eller flere år i udlandet. Så der er plads til alle, hvis man har lyst til at lære noget i et fedt fællesskab. Hvad laver man i elevrådet? Jo, i vores elevråd så laver vi alt mellem himmel og jord. For eksempel i mit første GS-år så indsatte vi en ny kantine, som har fungeret rigtig godt. Og i år så arbejder vi selvfølgelig rigtig meget med coronatiltagene, som fylder rigtig meget. Hvad er med i elevrådet? Er det for alle? Ja, elevrådet er helt sikkert for alle. Det er et sted, hvor alle elever ligesom er med til at træffe beslutninger, og det er noget, alle er rigtig glade for. Det er for de elever, som rigtig gerne vil være med til at gøre en ekstra forskel og sørge for, at alle andre har det godt. Og sammen med ledelsen, så er vi med til at træffe nye beslutninger, og det er virkelig fedt, og det er noget, vi alle sammen står pris på. Jo, skolestudier som sagt er faglighed, fællesskab og dannelse. Og nu sidder vi for eksempel i Aula, og her kan man se, at fællesskabet bliver styrket rigtig meget. Ja, det er også her, hvor vi mødes på tværs af overgangene og ses med sine venner efter skole. Det er også elevrådet, som er inde over elevfesten, som bliver holdt her årsvalget, og hvor studenterne kaster hurene i vejret til slutningen af året. Hvem henvender science til? Så er det et fag for alle? Ja, det er et fag for alle, som er interesseret inden for science selvfølgelig, men det er også et fag inden for folk, der skal læse videre, elever, der skal læse videre til noget ingeniør eller noget læge eller noget inden for sundhedssektoren for eksempel, så er science der, man skal. På den anden side, hvis man ikke ved, hvad man vil i livet senere hen, så er science også en rigtig god mulighed, fordi stort set alle døre åbner med den her studieretning. Så det er en mulighed for alle, kan man sige. Ja. Hvad vil man blive introduceret til i science? Altså science-fagene, det er jo fysik, kemi og biologi. Og afhængig af, hvad for en studieretning man vælger, så er det jo forskellige fag, man møder. Men man kan sige, i fysik, der arbejder man jo med alle mulige ting omkring, hvordan universet hænger sammen. Også hvordan ting bliver påvirket. Hvorfor falder noget? Hvad er tyngdekraft og alle de størrelser? Hvor kemi det er mere, hvad sker der, hvis man blander nogle ting sammen? Hvad for nogle kemiske reaktioner kommer der til at ske? Det er jo super vigtigt i et land som Danmark, hvor Novo Nordisk og Heller Topsø arbejder med en masse kemisk produktion og medicinalvirksomheder. Og biologi, det er jo, hvordan livet hænger sammen. Så der er mange ting, der spiller ind. Ja, og så til sidst, hvad kan man så bruge science til, hvis man gerne for eksempel vil læse videre inden for området eller arbejde med det i fremtiden? Ja, det er jo oplagt i hvert fald, at man skal være læge, eller man skal være ingeniør, eller naturligvis arbejde med naturvidenskab i andre former. Hvis man skal ind og kigge på sådan noget som udvikling inden for medicinalvareindustrien osv., så er det også science, man skal vælge. Jeg ved ikke, om jeg har behov for jer to lige der. Ja.
Member of the European Parliament. Hej Tusen. Hvad lærer man her på Øregård, hvis man vælger engelsk? I engelskfaget kan man sige, at det består af to ting. Det er tekstanalyse, og det er grammatikundervisning. Og det er sådan i store træk. Tekstanalyse, det er jo inden for de forskellige genrer. Det er sagprosa, det er fiktion, poesi, drama. Og så grammatik på et højere niveau, end man er vant til fra grundskolen. Det er sådan, at når man kommer til eksamen i skriftlig engelsk eksamen, så skal man kunne forklare grammatikken. Man skal ikke bare kunne bruge grammatikken, man skal også kunne forklare den med grammatiske termer. Ja. Her på Øregård, der tilbyder vi jo Global Studies. Hvordan kan man bruge engelskfaget i den forbindelse? Jamen, globalisering, det er jo betegnelsen for en eller anden form for interaktion og udveksling landene imellem. På et politisk og økonomisk og kulturelt niveau. Og i engelskundervisningen, der underviser vi i amerikanske samfundsforhold og i britiske samfundsforhold, men også i andre engelsksprogede lande. Så Canada og Australien og Indien er også i fokus i engelskundervisningen. Og selvfølgelig de enkelte landes interaktion med hinanden. Ja. Hvem er det så typisk, der vælger faget engelsk? Er det et fag for alle? Ja, det er det. Altså, i Danmark er vi jo gode til at tale engelsk. Og alle studieretninger er jo født med minimum engelsk på B-niveau. Så er der nogle studieretninger, der også har engelsk på A-niveau. Og hvis man har taget en studieretning, som har engelsk på B-niveau, så kan man jo opgradere i 3.G, hvis man fortryder og gerne vil have engelsk på A-niveau. Det er ikke alle studieretninger, man kan gøre det med, men de fleste. Hvad lærer man, hvis man vælger matematik? Hvis man vælger matematik, så lærer man at tænke logisk og videnskabeligt, og man lærer at løse teoretiske problemer og praktiske problemer for den verden, som vi er en del af. Ja, hvorfor er det en god idé at vælge matematik? Altså, kan man bruge det fremadrettet? Ja, bestemt. Først og fremmest så er det jo adgangsgivende til mange af de videregående uddannelser. Det siger lidt sig selv med de naturvidenskabelige uddannelser, men de samfundsvidenskabelige uddannelser, de kræver i den grad også et godt kendskab til matematik. Skal man være rigtig god til matematik i folkeskolen, hvis man gerne vil have det i gymnasiet? Nej, det vil jeg egentlig ikke sige som sådan. Altså, selvfølgelig er det dejligt, hvis man kan noget matematik fra sin folkeskole, men hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg, at noget af det, vi er rigtig gode til på Øregård, det er at se jer elever. Altså, vi ser jer lige der, hvor I er. Og så prøver vi at løfte jer. Det betyder også, at når I starter i 1.G, så begynder vi med noget folkeskolematematik, sådan så alle kan være med. Nu når at Øregård Gymnasium, det er et Team Danmark Gymnasium. Er det så kun for elitesportsudøvere? Nej, det er det bestemt ikke. Øregård Gymnasium, det er simpelthen for alle, uanset ens idrætsmæssige baggrund. Vi har nogle rigtig gode idrætsfaciliteter, som selvfølgelig gør, at det er et ideelt sted, hvis man er eliteidrætselev. Men Øregård Gymnasium, det er simpelthen for alle, uanset ens idrætsniveau. Hvad er fordelene ved Øregård, når man dyrker idræt? For mig så er fordelene som idrætselev på Gentofteordningen, at jeg har meget gode muligheder for i min dagligdag at tage ned under idrætssalene og faktisk lave noget styrketræning og få lagt det ind der, hvor jeg måske har lidt mere svært ved at nå det i hverdagen. Ja, og så for folk, som ikke er eliteudøver, så har man stadig mulighed for at eksperimentere med sig selv, og ligesom, hvis man gerne vil blive bedre til at løbe eller noget andet sport, så kan man gøre det ud fra faciliteterne på Øregård. Hvad lærer man, eller sådan, hvad får man prøvet af, når man har idræt? Man prøver tre forskellige færdighedsområder hver eneste år i idræt, så man laver nogle forskellige boldspil, man laver nogle forskellige danse og rytmiske bevægelser til musik, og så kommer man igennem nogle nye og nogle klassiske idrætter. Det kunne fx være atletik, eller svømning, eller redskabsgymnastik. Så det er så lidt forskelligt, hvad man lærer i idræt. Ja, så til sidst, hvad kan man egentlig bruge idræt som fag fremadrettet? Nogle af de kompetencer, som man tilegner sig i idræt, det er jo selvfølgelig noget med sundhed, noget med fysiologi. Det kan man jo bruge, især hvis man kigger på nogle sundhedsfaglige uddannelser i fremtiden. Det kan være sådan noget som fysioterapeut, sygeplejerske, idrætslærer for den tages skyld. Men derudover så synes jeg, at nogle af de kompetencer, man tillærer sig i idrætsfaget, faktisk er noget, man kan bruge stort set ligegyldigt, hvilken vej man går efter gymnasiet. Der får man nogle kompetencer med i det her fag, som man kan bruge videre i livet. Super. Tusind tak.
Hvem er det samfundsfag henvender sig til, og hvad er det, man arbejder med? Samfundsfag henvender sig til alle unge mennesker i Danmark. Fordi det er vigtigt, at i et komplekst samfund, at vi ved noget om demokratiet og alt, hvad der er aktuelt, som foregår i samfundet, politisk, økonomisk og socialt. Så det er noget for alle. Den her studieretning i Bø, den henvender sig så i særlig høj grad til nogen, der gerne vil arbejde eller uddanne sig internationalt, enten i Danmark eller uden for Danmark. Ja. Og her i samfundsfag er der så mulighed for, at man laver projekter på tværs af de forskellige klasseskel? Helt sikkert. Vi arbejder hele tiden tværfagligt. Lige nu arbejder vi med coronakrise. Vi skal snart have et forløb om verdensmålene. Vi arbejder med innovation. Og vi arbejder hele tiden tværfagligt. Vi bruger viden og metoder fra både naturvidenskab og matematik. Og vi bruger metoder fra sprogfagene, fra de humanistiske fag. Så jeg synes, at samfundsfag hele tiden arbejder tværfagligt faktisk. Hvad kan man bruge samfundsfag til, hvis man gerne vil læse videre? Du kan bruge du skal bruge samfundsfag, ligegyldigt hvad du læser videre med. Fordi du bliver nødt til at vide, hvad er det, jeg i virkeligheden bidrager til i samfundet. Også selvom jeg læser noget naturvidenskabeligt eller humanistisk, så har det jo på en eller anden måde noget med samfundsfag at gøre, som man kan relatere til. Så derfor synes jeg i hvert fald, at det er vigtigt, at man er velorienteret i samfundsfag. Det giver alle noget. Og særligt den her studieretning i PØ, har jo så særligt fokus på det internationale og internationale forhold, hvis det er sådan, du vil læse eller arbejde i udlandet, eller arbejde internationalt i Danmark. Tak. Hvad laver I hernede i undergrunden? Jamen lige nu har vi for eksempel frimodul, og så sidder vi bare og laver mat og øver os på det, fordi vi har en prøve i morgen. Og så spiser vi os lidt mad og køber lidt snacks ned i kantinen, der var lige ved siden af. Og så går vi også nogle gange hen og snakker lidt med andre elever, som også sidder hernede og har frimodul eller fri eller pause. Hvad laver I i undergrunden? Vi sidder og laver sådan noget, vi kan i skoletiden, så er der sådan nogle Ja, og nu har vi frimodul her, så vi sidder lige og spiller lidt og hygger os, indtil vi gør klar til det næste modul, hvor vi skal have noget lækker matematik på A-niveau. Det er egentlig bare hygge i undergrunden, hvor man lige kan slappe af, når man har tid til det. Ellers man kan også lave lektier, og der er masser af gode pladser til at sidde og lave lektier. Hvad tilbyder I her i kantinen? Jamen, her i kantinen der har vi jo alt fra cookies, friskbagte boller om morgenen, croissanter, salater, dagens ret. Vi er et lille familiedrevet bageri, til det mig og mine tre brødre og vores gamle mor, som står hernede og hygger. Der er musik hele tiden. Eleverne er altid velkommen, om de har lyst til at spise, om de har lyst til at hyggesnakke. Det er lige meget. Er de frisk på bofobolbord, så gør vi også det. Og det bidrager til den samlede hygge, og vi har den der sociale kontakt med eleverne, så vi ikke bare bliver den der kantine, man vil ned i, når man virkelig har brug for mad. Ikke? Tusind tak, fordi I fulgte med. Jeg håber, I har fået svar på nogle af de spørgsmål, I kunne have. Det er sådan, at vi holder en orienteringsaften her den 28. januar, som bliver livestreamet på Øregårds Facebook-side. I kan også komme ind og læse mere om orienteringsaften på Øregårds hjemmeside. Og så kan I følge med på de sociale medier, Facebook, Instagram, Snapchat. Og så håber vi ses til gymnasiestart 2021, så vi kan få nogle fede år sammen her på Øregård.